Godt. Lad os så se, hvad vi har. Det bliver vist ikke noget stort hus. Nej, det bliver vist nok nærmest bare til en lille bitte hus. Venner, lad os se det i øjnene. Det bliver overhovedet ikke til noget hus. Der er allerhøjst til en halv væg, er der allerhøjst til. Hvad skal vi gøre? Skoven er støvsuget for byggematerialer. Ja, skiltene kan vi vel ikke bruge? Nej, det kan vi vel ikke. Hvorfor kan vi egentlig ikke det? Fordi... Det ved jeg ikke. Hvorfor fordi... Hvorfor kan vi ikke det, Kogle? Ja, fordi jeg heller ikke ved, hvorfor vi ikke kan det. Jamen så... Der kommer nogen. Det er ham fra Åsehuset. Og konfektdamen. Og en til, som jeg ikke kender. Hvad må det betyde? Det betyder, at vi har nisse travlt. Ja. Tillad mig at udtrykke, hvor glad jeg er for, at det nu endelig ser ud til, at vi endelig bliver enige. Ja, spring det over, ikke, kammerat? Vi ved jo begge to, hvorfor vi er her, så skulle vi se at få det overstået? Ja, eller en gang. Ja, chefer! Ja! Ærede vidner. Se, hvad for... Hallo? Nå. Ja, vi er i dag forsamlet her for under vidners påsyn at berigtige salget af skoven til min klient. Det sker selvfølgelig under forudsætning af, at den forrige ejer har misligeholdt skoven, for jeg går da ikke ud fra, at det nedrevne hus er blevet erstattet med et nyt. Ikke så vidt, jeg ved, nej. Glimrende. Og så formoder jeg, at de er klar over, de skal være ude af skoven inden aften. Glimrende. Salgsprisen formoder jeg er aftalt med parterne på forhånd, så jeg har altså opstillet et slags dokument, som jeg beder de implicerede parter læse meget nøje igennem. Her vel, hvad? Ja, med fornøjelse. Her Otto. Her, Bette Vendøjle. Du kan nøjes med at læse det, der står med småt. Hvad behar? Antyder de, at dokumentet der ikke skulle være lovligt? Nej, det er jeg nærmere bange for, det er. Skruk, serører, pirater, protest! Skruk, afvist. Ja, jeg synes, det ser fint ud. Ja, glimrende. Det gør det vel. Så lad os skride til underskrivningen. Først vidnerne. Hvor skal jeg skrive? På den stiplede linje. Det var så vidnerne. Så er det parterne. Her, ved det hvad? Jeg har. Undskyld. Det er altså et meget stort øjeblik. Jeg synes, det bliver... Altså, roligt. Gå. Ja, så værsgo. Det var køber. Så det sælger. Der kommer nogen. Hallo? Det klarer jeg. Hvad skal det kan vi... Hvor kom vi fra? Ja, her, altså... Underskrift. Ja, skriv nu! Bare roligt, den er på vej. Stop! Hvad sker der? Ikke noget. Jeg tænkte bare, det der hus, der skulle stå i skoven, skal det være et meget stort hus? Stort? Det står der ikke noget om. Der står slet ikke noget om huset skal være stort eller lille. Det står ikke beskrevet. Et hus er et hus, uanset størrelsen. Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Fordi hvis der stod et hus i skoven, var Otto ikke tvunget til at sælge dem til dig, vel? Ja, det er korrekt. Også selvom det var et lille hus.
Et hus er som sagt et hus. Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Fordi så vil jeg godt bede jer alle sammen om at kigge ud af vinduet. Ved du hvad, vi Jeg vil da godt. Jeg kigger, vi kommer lige derude. Det er jo ikke noget problem. Stå og kigge ud. Hvad i alverden? Ej, Otto, se. Jamen, saftige søpølse. Jeg fatter det ikke, Simon. Det er lovligt, chef. Ja, det kan man godt vende om på en Euro præsident. Jeg har selv i mange år haft et... Er det ikke underligt, Otto? Otto, hvad laver du? Jeg pakker dig ud. Jeg fatter det ikke. Jeg fatter ikke, hvor det er kommet fra. Det er da nemt nok. Ikke også, Karen Marie?